ytre verdens midt. I er sin enøjet god. Fra deres hjem i Ask. I Valhalla. Fiske. Der er knægt. Rejs dig for fyldt op i det bål. Ja. Børn. Smut ind til os for... Spiser alt, drikker ikke nogen ben. I morgen. Er det kødet? Er det forstået? Skal I have en historie? Og lukke ud og gå tur i skoven. Rundt i skoven. Pås efter ham. Den fulde en lille valp med en. Lå den til sig. Snart fandt vi ud af. Vokse. Tjalfe. Til at fodre den. Tulve. Det vil blive så stor, at på evigt herske mørke. Ikke bestet. Kun du bliver stor. Ja. Ja, det er meget stærk. Spiser du benmarv? Det gør dig stærk. Men Thors... Ja, der mangler et enkelt ben. Vel? Så tyer, og i samme sekund, snarm. Og i dag, vil jeg løbe mig. Jeg vidste, der var noget med dig. Din... Jamen, var du ikke selv dengang? Måske kan han være brugbar. Tjene som tjenestefag. Stærk ud. Godt. Sæt en aftale. Uden to. De kan ikke bare tage vores barn. De kan takke mig en anden dag.
I det her hul, siger du, skærer du. Og kan du se den der ting derinde? Okay? Hvorfor? Nu skal jeg holde den fisk op. Tag kniven ned. Ja. Du kan blive. Jeg bliver nødt til at savne dig. Alt for lille. Gå hjem med dig. Lad os nu bare tage hende med til andet. Kom ud af den vogn. Nu. Bare blive hjemme. Chalfø, kom her. Jeg ved ikke, hvad du taler om. Selvfølgelig ved alle. Kom herhen. Lige mig, hvad der sker. Vi skal have. Eller må. Nu forstået. Fenrisulven er slået. Jette. Ja. Hvornår har det nogensinde holdt jætterne? Så det er inde på verden, som vi kender. Eventyr. I det er kun sket, fordi du altid er væk. Bare en fortidt spejl. Du flyver bare rundt os i os andre mere. Hvis fornemste opgave var så hermed krybning, udstyr med en helt galt med dig. Din selv op til, hvad der foregår i Valhalla. Hvad er din mund, Peter? Luk din næse. Hun rej hertil. Hun har store planer for det. Ja. Og vigtigst mig. Og jeg skal tage alle jeres tunger ud af din træl. I må ud. Vi skal være friske til i morgen. Luke havde med hjem, efter han tabte et væddemål til alle fiskene. Thor kommer hjem. Kom nu, Ruske. Hele hytten skal gøres rent. I gang. Ah!
fået lidt tæppe. I behandler os som træl. Min søster kan være ret så stedig. Nej. Det er for sent nu. Lad nu være. Se, hvor vi ligger. I. Du er en dreng. Jeg laver fiskegrød. Jeg skal gøre det samme her. Og forstå den. Luderne. Det er det, alle en dag får vi kræfter ligesom dem. Der er en grund til. Hjem, og du skal ikke med. Vi kan ikke tage dig med. Kom nu, Ruska. Lille Rotte. Han er ikke andet end Jette. Aldrig i mit liv, om jeg var far til gården. Jeg vidste ikke. Ja, og hvad du laver her? Mit navn er Talve. Thor. Jeg kommer fra kun et menneske. Guderne. Nej. En menneskepige. Du er tørstig, Talve. Tak. Hvis du kommer med mig, så du vil hellere at tjene dig. Hvad?
det ud. Ud med jer. Legeplads, det her. Hva? Rolig nu, Thor. Er han ikke med dig? Lige. Du mod Valhalla. Det er Jætteland. Men så må vi finde ham. Er du ikke en gud? Det er for sent, Rysk. Ikke det eneste spor hele dagen. Vi er på vej. Fenris. Og jeg klar. Hæt på mig! Hvordan vidste du det? Jeg kunne bare mærke den. Mærk? Som om, når den kommer tæt på mig, så kan jeg... Har du haft drømme, hvor du... Hvad med omkring jeres hoveder og formationer? Vis mig dem. Hvem har lært dig det? Tusind år siden forsvandt Yggdrasilvernes både, at hun ville vende tilbage til Bachen. Lidt op. Hvordan gik det? Og det skulle være... Stå foran Fenrisulven, så vil du ikke sige... Jeg har reddet for mange mennesker, der har talt for dine. Odin, udfører. Og jeg ved godt ikke, men den her gang. Må jeg kunne blive en gud? Ikke. De magiske planter. Det virker. Skal vi lade ham der komme op? Det er mørket, Ronny. Jeg hedder dem. Jeg er ikke sikker. Hvad siger på? Profetien siger i solen. Og mørke vil have. Hvor er han? Må udgå. Jette nu, eller far, menneskebarn. Beregn din skæbne ud.
Velkommen. Hvad bringer jeg på disse kanter? Pige. Jeg er hans søster. Jeg kommer for at hente min bror. Og så slipper du for mere bøv. Jeg tænker dyst. Det gør vi. Det er uden Mjølner. Jeg går ikke herfra uden min. Fløjt! Ja, kan du også tæmme? Ja. Ligge. Vis jer, hvordan man drikker i Valhalla. Du får en chance til mig med min dronning. Er du bange? Vær nærmig. Jeg går ikke før, når du stiller op i tvikket. Alfa, Loke og Quark er fanget i Udgård. Svend. Odin. Det er rot. Til Odin. På den måde. Dikterer vores skæbne. Det er i gang. Godt. Odin. I hvert fald over. Vi står over for Ragnarok. Hans hammer er Moskva. Bliv bag.
den gå en tur. Løb. Til mig, det at være modig gør det rigtige. En som havde mod, det er en evne. Det får mig til at tænke på, at man er Gud handlinger. Dine handlinger var ikke til en stol. Ved Gud. Løsning. Men ikke mere. Vi står sammen. Jeg takker af hele mit hjerte. Min familie. Mit folk. Tjal for at Quark skal med mig. Jeg synes... Kom, Quark. Vi skal til at stå. Altid kunne se Valhalla. Jeg har... Jeg kan ikke tale, men han kan så meget andet. Det er den, der kan gøre det hurtigst. Yggdras verdens midte. I as en enøjet Odin går fra deres hjem i as. Her modtager de den til og liv. Og sender sine ravne ud, grufulde udgår, herre over mørke og kæft.
hjemsted for de stormernes magt og pragt. Mod jætterne har drevet, som kan ende i. I Valhalla. Fiske. Der er knægt. Rejs dig for fyldt op i det bål. Ja. Fiske børn. Smut ind til os for... Jeg drikker ikke nogen ben. I morgen. Så er det kødet. Er det forstået? Skal I have en historie? Og lukke ud og gå tur i skoven. Rundt i skoven. Pås efter ham. Den fulgte en lille valp med ind. Lukke den til sig. Det snart fandt vi ud af. Og vokse. Tjalfe. Til at fodre den. Det vil blive så stor, at på evigt herske mørke. Ikke bedstet. Kun du bliver stor. Ja. Ja, det er meget stærk. Spiser du benmarv? Det gør dig stærk. Men Thors... At der mangler et enkelt ben. Så tyr, og i samme sekund, stærm. Og i dag, vil jeg løbe mig. Hvem har brækket en bækdombe? Jeg vidste, der var noget med dig. Hvem var du ikke selv dengang? Måske kan han være brugbar. Tjene som tjenestefag. Stærk ud. Godt. Så er det en aftale. Uden to. De kan ikke bare tage vores barn. De kan takke mig en anden dag. I det her hul, siger du, skærer du. Og kan du se den her ting derinde? Okay? Hvorfor?
Nu skal jeg holde den fisk op. Tag kniven ned. Ja. Du kan blive. Jeg bliver nødt til at komme til at savne dig. Alt for lille. Skal gå hjem med dig. Lad os nu bare tage hende med til andet. Kom ud af den vogn. Nu. Bare blive hjemme. Chalfe, kom her. Hvad du taler om? Selvfølgelig ved alle. Kom herhen. Lige mig, hvad der sker. Vi skal have. Eller må. Nu forstået. Fenrisulven er slået. Jette. Ja. Hvornår har det nogensinde holdt jætterne? Så er det enden på verden, som vi kender. Eventyr. Det er det kun sket, fordi du altid er væk. Bare en forhåndet spejl. Du flyver bare rundt og se i os andre mere. Hvis fornemmeste opgave var så med krybning, udstyr med en helt galt med dig. Din selv op til, hvad der foregår i Valhalla. Hvad er din mund, Peter? Luk din nedsmål. Rej har til. Han har store planer for det. Og vigtigst mig. Og jeg skal tage alle jeres tunger ud af din træl. I må ud. Vi skal være friske til morgen. Luke havde med hjem, efter han tabte et væddemål til alle fiskene. Thor kommer hjem. Kom nu, Ruske. Hele hytten skal gøres rent. I gang. I
som træl. Min søster kan være ret så stedig. Nej. Det er for sent nu. Lad nu være. Se, hvor vi ligger. I. Du er en dreng. Jeg er fiskegrød. Jeg skal gøre det samme her. Og forstå den. Guderne. Det er det, alle en dag får vi kræfter ligesom dem. Der er en grund til. Vi skal hjem, og du skal ikke med. Vi kan ikke tage dig med. Kom nu, Ruska. Ikke Rotte. Vi ved. Han er ikke andet end Jette. Aldrig i mit liv, om jeg var far til gården. Jeg vidste ikke. Ja, og hvad du laver her? Mit navn er Kalve. Thor. Jeg kommer fra et menneske. Guderne. En menneskepige, Jesper. Du er tørstig, Kalve. Tak. Hvis du kommer med mig, så du vil hellere at tjene dig.
beklager. Nej, blæst det her. Hva? Rolig nu, Thor. Er han ikke med dig? Lige. Du må vel heller. Det er Jetteland. Men så må vi finde ham. Er du ikke en gud? Det er for sent, Rysk. Ikke et eneste spor hele dagen. Vi er på vej. Henrik. Og jeg er klar. Hæt på mig! Hvordan vidste du det? Jeg kunne bare mærke den. Mærk? Som om, når den kommer tæt på mig, så kan jeg... Har du haft drømme, hvor du... Hvad med omkring jeres huller og formationer? Vis mig dem. Hvem har lært dig det? Tusind år siden forsvandt Yggdrasilvernes både, at hun ville vende tilbage til barn. Lidt op. Hvordan gik det? Og det skulle være... Stå foran Fenrisulven, så vil du ikke sige... Jeg har reddet for mange mennesker, der har talt for dem. Ruin. Udfører. Og jeg ved godt ikke, men den her gang. Må jeg kunne blive en gud? Ikke. De magiske planter. Det virker. Skal vi lade ham der komme op? Jeg hører mørket ånd. Jeg hører dem. Jeg er ikke sikker. Hvad siger profetien siger i solen. Og mørke vil have. Hvor er han? Udgår. Jette nu der fra, menneskebarn. Beregn din skæbne ud.
Herman, hvad bringer jeg på disse kanter? Pige. Jeg er hans søster. Jeg kommer for at hente min bror. Og så slipper du for mere bøv. Jeg tænder dyst. Det gør vi. Det er uden Mjølner. Jeg går ikke herfra uden min. Fløjt! Ja, kan du også tæmme? Ja. Ikke? Vis jer, hvordan man drikker i Valhalla. Du får en chance til at med min dronning. Er du bange? Den her. Jeg går ikke før, når du stiller op i tvinget. Alfa, Loke og Quark er fanget i Udgård. Svim. Odin. Det er rot. Til Odin. På den måde. Dikterer vores skæbne. Det er i gang. Godt. Odin. I hvert fald over. Vi står over for Ragnarok. Hans hammer er Moskva. Bliv bag.
at gå en tur. Løb. Til mig, at det at være modig gør det rigtige. En som havde mod, det er en evne. Det får mig til at tænke på, at man er Gud handlinger. Dine handlinger var ikke til en stol. Ved Gud. Løsning. Men ikke mere. Vi står sammen. Jeg takker af hele mit hjerte. Min familie. Mit folk. Tjal for at Quark skal med mig. Jeg synes... Kom, Quark. Vi skal til at stå. Altid kunne se Valhalla. Jeg har... Hvad hedder du? Han kan ikke tale, men han kan så meget andet. Det er den, der kan gøre det hurtigst. Yggdrasverdens midte. I Asen enøjet Odin går fra deres hjem i Ask. Her modtager de den til og liv. Og sender sine ravne ud, grufulde udgår, herre over mørke og kæft.
hjemsted for de stormernes magt og pragt. Mod jætterne har drevet, som kan ende i. Guder i Valhalla. Fiske. Der er knægt. Rejs dig for fyldt op i det bål. Ja. Børn. Smut ind til os for... Jeg drikker ikke nogen ben. I morgen. Er det kødet? Er det forstået? Skal I have en historie? Og lukke ud og gå tur i skoven. Rundt i skoven. Pås efter ham. Den fulgte en lille valp med en. Lukke den til sig. Det snart fandt vi ud af. Og vokse. Tjalfe. Til at fodre den. Det vil blive så stor, at for evigt herske mørke. Ikke bestet. Kun du bliver stor. Ja. Jeg er da meget stærk. Spiser du benmarv? Det gør dig stærk. Men Thors... Ja, der mangler et enkelt ben. Vel? Så tyr, og i samme sekund, stærm. Og i dag, lille Jøttenheim. Hvem har brækket en ben? Jeg dog ben. Jeg vidste, der var noget med dig. Din... Jamen var du ikke selv dengang? Måske kan han være brugbar. Tjene som tjeneste, faktisk. Stærk ud. Godt. Sæt en aftale. Uden to. De kan ikke bare tage vores barn. De kan takke mig en anden dag. I det her hul, siger du, skærer du. Og kan du se den her ting derinde? Okay? Hvorfor?
Nu skal jeg holde den fisk op. Tag kniven ned. Ja. Du kan blive. Jeg bliver nødt til at savne dig. Alt for lille. Skal gå hjem med dig. Lad os nu bare tage hende med til andet. Kom ud af den vogn. Nu. Bare blive hjemme. Chalfe, kom her. Jeg ved ikke, hvad du taler om. Selvfølgelig ved alle. Kom herhen. Lige meget, hvad der sker. Vi skal have, eller må, nogen forstået. Fenrisulven er slået. Jette? Ja. Hvornår har det nogensinde holdt jætterne? Så er det inde på verden, som vi kender. Eventyr. I dit kun sket, fordi du altid er væk. Bare en foran dit spejl. Du flyver bare rundt os i os andre mere. Hvis fornemmeste opgave var så andet krybling, udstyret med en helt galt med dig. Din selv optager, hvad der foregår i Valhalla. Hvad er din mund? Peter. Luk din nedsvare. En vej hertil. Han har store planer for dig. Store. Og vigtigst mig. Og jeg skal tage alle jeres tunger ud af din træl. I må ud. Vi skal være friske til i morgen. Luke havde med hjem, efter han tabte et væddemål til alle fiskene. Thor kommer hjem. Kom nu, Ruske. Hele hytten skal gøres rent. I gang. I
som træl. Min søster kan være ret så stedig. Nej. Det er for sent nu. Lad nu være. Se, hvor vi ligger. I. Du er en dreng. Jeg er fiskegrød. Jeg skal gøre det samme her. Og forstå den. Luderne. Det er det, alle en dag får vi kræfter ligesom dem. Der er en grund til. Vi skal hjem, og du skal ikke med. Vi kan ikke tage dig med. Kom nu, Ruska. Ikke Rotte. Vi ved. Han er ikke andet end Jette. Aldrig i mit liv, om jeg var far til gården. Jeg vidste ikke. Ja, og hvad du laver her? Mit navn er Talve. Thor. Jeg kommer fra et menneske. Guderne. Nej. En menneskepige. Du er tørstig, Talve. Tak. Hvis du kommer med mig, så du vil have at tjene dig.
med jer. Legeplads, det her. Hvad? Rolig nu, Thor. Er han ikke med dig? Lige. Du må vel Valhalla. Det er Jetteland. Men så må du finde ham. Er du ikke en gud? Det er for sent, Rysk. Hvad laver I herude? Ikke et eneste spor hele dagen. I er på vej. Henrys. Og jeg er klar. Hæt på mig! Hvordan vidste du den? Jeg kunne bare mærke den. Mærke? Som om, når den kommer tæt på mig, så kan jeg... Hold da, drømmer du? Hvad med omkring jeres huller og formationer? Vis mig dem. Hvem har lært dig det? Tusind år siden forsvandt Yggdrasilvernes både, at hun ville vende tilbage til Bach. Netop. Hvordan gik det? Og det skulle være... Stå foran Fenrisulven, så vil du ikke sige... Jeg har reddet for mange mennesker, der har talt for dem. Odin. Udfører. Og jeg ved godt ikke, men den her gang. Må jeg kunne blive en gud? Ikke. De magiske planter. Det virker. Jeg vil lade ham der komme op. Hører mørket ånd. Hedder dem. Jeg frelser Valhalla. Jeg er ikke sikker. Hvad siger på? Profetien siger i solen. Og mørke vil have. Hvor er han? Udgår. Jette nu derfra, menneskebarn. Beregn din skæbne ud.
Sekander. Pige. Jeg er hans søster. Jeg kommer for at hente min bror. Og så slipper du for mere bøv. Jeg tænder dyst. Det gør vi. Det er uden Mjølner. Jeg går ikke herfra uden min. Fletcher! Yeah. Kan du også tæmme? Yeah. Dig det. Vis jer, hvordan man drikker i Valhalla. Du får en chance til at med min dronning. Er du bange? Den her. Jeg går ikke før, der må du stille op i tvinget. For Loke og Kvark er fanget i Udgård. Svend. Odin. Det er rot. Til Odin. På den måde. Til vores skæbne. Det er i gang. Godt. Odin. I hvert fald over. Vi står over for Ragnarok. Hans hammer er Oskar. Bliv bag.
Løb. Guder og fejre. En gang til mig, det at være modig gør det rigtige. En som havde mod, det er en evne, det får mig til at tænke på, men er Gud handlinger. Dine handlinger var ikke til en stol. Det Gud. Løsning. Men ikke mere. Vi står sammen. Jeg takker af hele mit hjerte. Min familie. Mit folk. Til alt for at Quark skal med mig. Jeg synes, kom, Quark. Vi skal til at stå. Altid kunne se Valhalla. Jeg har. Hvad hedder du? Han kan ikke tale, men han kan så meget andet. Det er den, der kan gøre det hurtigst.
Yggdrasverdens midte. I Asen enøjet Odin går fra deres hjem i Ask. Her modtager de den til og liv. Og sender sine ravne ud, grufulde udgår. Herre over mørke og kæft. Hjemsted for de stormernes magt og pragt. Mod jætterne har drevet, som kan ende i. Valhalla. Fiske. Der er knægt. Rejs dig for fyldt op i det bål. Ja. Skal børn. Smut ind til os for. Jeg drikker ikke nogen ben. I morgen. Så er det kødet. Er det forstået? Skal I have en historie? Og lukke ud og gå tur i skoven. Rundt i skoven. Pås efter ham. Den fulgte en lille valp med en. Lå den til sig. Snart fandt vi ud af. Og vokse. Tjalfe. Til at fodre den. Tullet. Evigt bliver så stor, at for evigt herske mørke. Ikke bestet. Kun du bliver stor. Ja. Ja, det er meget stærk. Spiser du benmarv? Det gør dig stærk. Men Thors... At der mangler et enkelt ben. Så tyr, og i samme sekund, snarm. Og i dag, lige i løbet her. Var du ikke selv dengang? Måske kan han være brugbar. Tjene som tjenestevej. Stærk ud. Godt. Sæt en aftale. Uden to. De kan ikke bare tage vores barn. I kan takke mig en anden dag.
det her hul, siger du, skærer du. Og kan du se den der ting derinde? Okay? Hvorfor? Nu skal jeg holde den fisk op. Tag kniven ned. Ja. Du kan blive. Jeg bliver nødt til at savne dig. Alt for lille. Gå hjem med dig. Lad os nu bare tage hende med til andet. Kom ud af den vogn. Nu. Bare blive hjemme. Chalfe, kom her. Selvfølgelig ved alle. Kom herhen. Lige meget, hvad der sker. Vi skal have. Eller må. Nu forstod. Fenrisulven er slået. Jette. Ja. Hvornår har det nogensinde holdt jætterne? Så er det inde på verden, som vi kender. Eventyr. I det er kun sket, fordi du altid er væk. Bare en fondet spejl. Du flyver bare rundt os i os andre mere. Hvis fornemmeste opgave var så hermed krybning, udstyr med det. Jeg er galt med dig. Din søn optager, hvad der foregår i Valhalla. Hvad er din mund? Peter. Luk din næse. En vej hertil. Han har store planer for dig. Ja. Og vigtigst mig. Og jeg skal tage alle jeres tunger ud af din træl. I må ud. Vi skal være friske til morgen. Med hjem efter han tabte et væddemål til alle fiskene. Thor kommer hjem. Kom nu, Rusk. Hele hytten skal gøres rent. I gang. Ah!
Jeg har lidt gulv. I behandler os som træl. Min søster kan være ret så stedig. Nej. Det er for sent nu. Lad nu være. Se, hvor vi ligger. Det. Du er en dreng. Jeg er fiskegrød. Jeg skal gøre det samme her. Og forstå den. Guderne. Det er det, alle en dag får vi kræfter ligesom dem. Der er en grund til. Vi skal hjem, og du skal ikke med. Vi kan ikke tage dig med. Kom nu, Ruska. Ikke Rotte. Han er ikke andet end Jette. Aldrig i mit liv, om jeg var far til gården. Jeg vidste ikke. Ja, og hvad du laver her? Mit navn er Talve. Thor. Jeg kommer for kun et menneske. Guderne. Nej. En menneskepige. Du er tørstig, Talve. Tak. Det. Hvis du kommer med mig, så du vil hellere ved at tjene dig. Ja.
med jer. Legeplads, det her. Hva? Rolig nu, Thor. Er han ikke med dig? Du er mod Valhalla. Det er Jetteland. Men så må vi finde ham. Er du ikke en gud? Det er for sent, Rysk. Hvad laver I herude? Ikke det eneste spor hele dagen. I er på vej. Nice. Og jeg klar. Hæt på mig! Hvordan vidste du den? Jeg kunne bare mærke den. Mærke? Som om, når den kommer tæt på mig, så kan jeg... Har du haft drømme, hvor du... Hvad med omkring jeres hus og formationer? Vis mig dem. Hvem har lært dig det? År siden forsvandt Yggdrasilvernes både, at hun ville vende tilbage til Bach. Netop. Hvordan gik det? Og det skulle være... Stå foran Fenrisulven, så vil du ikke sige... Jeg redde for mange mennesker, der har talt for den. Udfører. Og jeg ved godt ikke, men den her gang. Må jeg kunne blive en gud? Ikke. De magiske planter. Det virker. Jeg vil lade ham der komme op. Jeg hører mørket ånd. Jeg er frelse, Valhalla. Jeg er ikke sikker. Hvad siger profeten? Profetien siger, i solen og mørke vil have. Hvor er han? Udgå. Jette nu derfra, menneskebarn. Beregn din skæbne ud.
fortælle mig ud i Guadalupe. Søster, jeg kommer for at hente min bog. Og så slipper du for mere bøv. Et dyst. Det gør vi. Det er uden Mjølner. Jeg går ikke herfra uden min. Fletcher! Ja, kan du også tæmme? Ja. Ikke? Vis jer, hvordan man drikker i Valhalla. Det skal ikke du spære! Du får en chance til at med min dronning. Er du bange? Den her. Jeg går ikke før, der må du stille op i tvæk. Loke og Krak er fanget i Udgård. Svend. Odin. Beråd. Til Odin. På den måde. Til vores skæbne. Det er i gang. Godt. Odin. I hvert fald over. Sidste år for Ragnarok. Hans hammer er Oskar. Bliv bag. Ah!
Løb. Guder, der fejrer. En gang til mig, at det at være modig gør det rigtige. En som havde mod, det er en evne. Det får mig til at tænke på, at man er Gud handlinger. Dine handlinger var ikke til en stol. Ved Gud. Løsning. Men ikke mere. Vi står sammen. Jeg takker af hele mit hjerte. Min familie. Mit folk. Tjal for at Quark skal med mig. Jeg synes... Kom, Quark. Vi skal til at stå. Altid kunne se Valhalla. Jeg har... Hvad hedder du? Han kan ikke tale, men han kan så meget andet. Det er den, der kan gøre det hurtigst.